Kære Adam, vi er kørt på hospitalet med Helena. Jeg har forsøgt at ringe. Ring tilbage til mig. Pas på dig selv. Pops. Undskyld, hvad? Sig bare hej. Hvad så? Er du okay? Jeg har noget, jeg skal sige til jer. Hvad skal du sige? Jeg ved godt, det kommer til at lyde mærkeligt her, men vi bliver nødt til at finde Helenas hule. Hule? Det var en hule, vi byggede, da vi var små. Og hun var syg dengang også, og hun fik det meget bedre, så snart vi var derude. Altså i hulen? I hulen. Jeg ved godt, det lyder dumt. Det lyder ikke dumt. Det er dumt. Hvis du gerne vil finde en hule, Nora, vil du ikke godt tage med os? Ja. Gør vi alle sammen det der, det er pisse godt. Går vi til venstre ved det tag, og så fortsætter vi livet efter det. Er det fint nok med dig, Nora, eller hvad? Overhovedet ikke. Jeg kan ikke blive ved med det her. Det er virkelig latterligt. Sorry, dreng, men det kan jeg ikke. Jeg synes ikke, jeg har set den her vej. Jo. Vi skal ned til højre så. Hvad er den lang ned ad vejen? Er det her, vi har været? Nej, det er ikke vel? Godt. Er den lang, den her? Nej, det er lige rundt om hjørnet. Det er lige rundt om hjørnet. Hvordan? Vi bliver ved og ved. Okay, lad os nu bare gå videre. Kom nu. Jeg vil gerne se det fucking hus, så jeg finder det fucking hus. Nej, jeg lover jer, det er lige rundt om hjørnet. Og Helena, hun får det meget bedre. Du, det der fis, mand! Du ved umærket godt, at det her ikke har noget med Helenas sygdom at gøre. Den her skattejagt, hvad du kalder den. Hold nu op, mand! Jeg behøver dig ikke. Hvis du behøver mig, så går jeg bare. Så tag hjem. Det gør jeg også. Hallo. Alex? Kan du ikke hjælpe mig? Hjælp dig med hvad? Han har jo ret. Han har jo ret, fanden. Jeg vil altid hjælpe dig, men ikke med det her.